Velkommen til Privatpraktik, og velkommen til Tukan Klub. Det er et lidt anderledes afsnit, som jeg skal lave i dag sammen med dig, Bonnie. I dag har vi fået fornøjelsen af at låne nogle meget, meget fine lokaler af Tukan Klub nede ved Almen ved Kolding til at filme det her afsnit i, som netop skal handle om Svingerklubben. Og i dag, der skal jeg lave et afsnit sammen med dig, der handler om at komme i gang i en svingerklub. Det vil sige, at det her, det er svingerklubbens 101. Og vi kører det egentlig bare sådan stille og roligt, Bonnie og jeg, hvor vi snakker. Så det er ikke så interviewbaseret i dag. Det er lidt mere en dialog, vi har, hvor vi begge to udveksler erfaring. Så jeg fortæller noget af det, jeg ved om at gå i svingerklub, og Bonnie fortæller noget om det, du ved om at gå i svingerklub. Ja, og jeg tænker egentlig, at den nemmeste måde at starte på, det er egentlig bare, at du præsenterer dig selv, Bonnie. Fordi, ja. Hvorfor er det, du står her sammen med mig i dag? Jamen, hvorfor står jeg? Jamen, i bund og grund, så er det jo, fordi jeg svinger. Ja. Jeg hedder som sagt Bonnie. Jeg er 34 år, og jeg har været svinger i 2 år snart. Ja. Hvad skal man mere fortælle? Jeg er sygeplejerske. Ja. Ja. Og så har du noget, der hedder Ginger Swinger. Jeg har Ginger Swinger inde på Instagram. Ja. Så det er også lidt et samarbejde mellem din privatpraktik og min. Ja. Ja. Og jeg synes jo, det er et mega fedt koncept, det her med at kunne formidle et budskab ud til folk. Og få slået lidt nogle fordomme væk. Mm. Det vi skal lave i dag, det er jo en 101, og det betyder jo sådan en begynderguide. Og vi kommer til at gøre det sådan, at vi laver en guide til single, og så laver vi en guide til parret, som har besluttet sig for at besøge en svingerklub. Men jeg vil sige, man kan stadigvæk også godt bruge den, hvis man bare leger med tanken, at man endnu ikke har besluttet sig. Selvfølgelig kan man det. Altså, vi er her, fordi vi ved noget om det, som du måske kunne tænke dig at vide noget om i forhold til det her lidt mørke miljø, vil nogen nok sige, det er. Det synes jeg ikke, det er. Det synes du nok heller ikke. Nej. Så vi prøver egentlig bare at afmystificere. Mm. Ja. Lad os gå i gang, Bonnie. Ja. Vi skal starte med noget af det, som er vigtigt, når man kommer her første gang. Det er den her basisviden om at gå i svingerklub. Mm. Og vi har nogle regler, som vi følger, når vi er her i svingerregi. Og de regler har vi, fordi at vi ønsker at sørge for, at alle, der kommer her, de får en god oplevelse ved at være her. Og der er ikke nogen grænse, der bliver overtrådt. Der er ikke nogen, der tager herfra med en skidt aften. Så det er i hvert fald ikke på grund af Nej, og også fordi, så man kan føle sig tryg. Ja, altså, det er jo, selvfølgelig. Det er jo det. Altså, det er for at sikre, at vi er trygge i det, vi går og er i. Ja. I bund og grund. Præcis. Mm-hmm. Skal vi prøve at gå nogle af dem igen? Ja, skal vi ikke det. Den første. Diskretion. Ja. Det hedder sig jo, hvad der sker i klub, det bliver i klub. Jeg ved, mange tit kommer om den her, hvad nu hvis jeg møder min onkel i klubben. Og der ligger den der grundlæggende regel, hvad der sker hernede, det bliver hernede. Så hvis man møder en arbejdskollega eller et familiemedlem, jamen, vi må ikke gå ud og fortælle, hvem vi møder hernede. Hvad der sker her i klubben, det bliver i klubben. Og det er egentlig meget rart, og så vil jeg også lige på du til den, at det er aldrig farligt at møde nogen, man kender, synes jeg. Fordi vi kommer her for det samme. Nogle gange bliver man måske lidt overrasket. Men var det der et eksempel med onkelen, var det et tænkt eksempel på det? Nej. Det var bare et forslag. Okay, så du har ikke mødt din onkel? Eller? Jeg har ikke mødt min onkel. Ej, okay. Jeg har mødt en tidligere klassekammerat. Ja? Det er jo bare fedt. Ja, altså diskretionen, den er egentlig skabt for at sikre, at man kan have det her for sig selv, hvis man ønsker at have det for sig selv. Men det kan jo ikke undgås, at man møder nogen, som man kender. Det er også sket for mig. Personligt synes jeg jo, det er mega fedt at møde nogen, man kender, fordi så har man den sammen, og man ved, at den er safe. Det er ikke noget, man går og prædikerer til folk, som er uden for det her miljø. Vi har en regel mere. Mm-hmm. Den synes jeg faktisk er den vigtigste. Det er faktisk den allervigtigste. Det er faktisk den allervigtigste. Hvad går den ud på? Den går ud på, at man spørger, før man rører. Ja. Og det synes jeg,
Åha, den kan jeg godt lide at sammenligne lidt med det at gå i byen, mm-hmm. for eksempel. Altså hvis man er i byen, nogle gange tager man i byen for at få samme udkom som at gå i en svingerklub. Mm-hmm. Men dernede, der er de der grænser for, at man lige spørger, før man rører. Den er der ikke, for der er alkohol indblandet. Mm-hmm. Hernede, der skal man spørge, før man rører. Og igen, konsekvens af, du bliver smidt ud, mm-hmm. hvis det er, du ikke overholder det. Og det skaber igen også en tryghed. I hvert fald for mig som single kvinde. Jeg tror, at kvinder er måske en lille smule mere udsat på det punkt, fordi vi jo tit er lidt let påklædte. Mm-hmm. Men det er den allervigtigste, og det gælder alt. Altså vi snakkede lidt omkring det her med, hvordan den eneste måde, jeg vil sige, var okay at røre, det var den her. Mm. Må jeg lige spørge dig om noget? Ja, skulderen. Skulderen, den synes jeg, den for folk kan stå med ryggen til, eller et eller andet. Mm. Og den overholder folk. Altså det er sjældent, jeg hører den ikke. Der er altid nogen, der ikke kan finde ud af det, men det er sjældent, vil jeg sige. Det er også, altså nu arbejder Bonnie og jeg jo begge to faktisk her i klubben, mm-hmm. i Tukan. Og noget af det, som vi lægger mega meget vægt på, når vi tager imod nye gæster, som ikke har været før, det er også den her nej-ting. Altså man skal kunne have lov at sige fra. Hvis der er nogen, der gør sig tilnærmelser, og det skal respekteres. Ja. Fordi det er jo lige nuagtigt det, der er med til at sikre, at vi har et trygt miljø her. Og som du også siger, i forhold til en bytur, hvor folk, det ved vi jo, de numser og bryster, de rører jo fandme over det hele. De tror, man er frit tilgængelig. Ja, til selvbord, og du har endda mere tøj på, når du tager i byen med veninderne, end man har her. Ikke også? Det kommer vi ind på senere. Ja. Men det er simpelthen så vigtigt det her, for at sikre, at man kan gå ind som single kvinde og føle mand sig... Ja, altså, også som synes, mand. Jeg skal jo ikke kunne sige, at den kan ikke gå begge veje, vil jeg sige. Alt kan gå begge veje. Alt kan gå begge veje. Alt kan gå begge veje. Men vi ved jo godt. Ja. Ja. Så selvfølgelig også for single manden, at man kan føle sig tryg, når man bevæger sig ind i klubben her. Det er... En af de ting, jeg holder allermest af ved det her miljø, det er nogle af de her regler her, fordi det er så rart, at der er noget sikkerhed, og at det bliver håndhævet. Det er også super vigtigt. Så har vi en med... normalvis, når man er i byen, så har man jo gerne sin telefon med. Ja. Og tager nogle billeder osv. Det er jo selvfølgelig et no-go. Fuldstændig. Ja. Men jeg vil også sige, at det er faktisk også det, der gør det rart. Vi snakker meget omkring det her med at være en dagligdag og hverdag, hvor vi er så styret af mobiltelefoner og sociale medier og hvad vi ellers er. Så jeg finder, man kan faktisk også bruge det som pusrum. Mm. Jeg elsker at komme herop og kunne lægge mobilen ud i skabet, og så tænker man faktisk ikke på den de næste 7-8 timer, hvor mange timer man nu er her. Og igen, det sikrer også diskretion. Ja. Det gør det. Det er også igen en tryghedsfaktor, det der med, at man ikke skal gå og kigge sig over skulderen, at der lige pludselig bliver snuppet et billede af ens bare røv. Ja, for satan, det går ikke. Man er lidt ked af. Ja. Så kameraet nu går, og det er en mega fed pointe, det der, du kommer med, Bonnie, fordi det er jo også noget af det, der gør, at komme sådan et sted som her, der er man til stede, når man er her. Ja, og man kan faktisk have nogle samtaler med folk, og det er bare, at det er dybe samtaler også, ikke? Altså, det er jo ikke bare... Hej, hvordan går det? Hvordan er vejret? Mm. Altså, folk kigger på en og er interesseret i en, og ikke sådan sidder og kigger lidt i telefonen. Og det er jo det, man gerne vil have. Ja. Den opmærksomhed. Der er en anden opmærksomhed i det. Jeg tror faktisk også, hvis man skal bygge lidt videre på den, i den tid, vi lever i, hvor telefonen styrer så meget, det er sundt for hovedet at få den der pause. Og det kan man jo også få ved at komme i en svingerklub. Det kan man. Og man har absolut heller ikke altid, selv hvis man havde telefonen med, tid til at sidde og kigge i en sådan lille snotte skærm. Man gider faktisk ikke. Der er så meget andet at kigge på sådan et sted her, så man har slet ikke lyst. Man savner den ikke engang. Det gør man faktisk ikke. Det er mega fedt. Det er så lækkert. Så har vi en ting, det er nok sådan en meget en han-ting, som også er en meget, meget vigtig regel, når man begår sig i en svingerklub, og det er jo selvfølgelig det her med beskyttelse. Altså prævention. Vi har kondomer placeret rundt i alle de rum, der er i klubben, som man frit kan benytte sig af, når man besøger en klub. Og så har jeg lyst til at sige, jeg ved ikke om det er aktuelt, men det er jo til den normale
mand. Ja. Ja. Vi har nogen, eller kan man sige, det ved vi jo så fra klubregi, som ikke kan passe det. Ja. Og man er også velkommen til at tage sin egen kondomer med. Mm. Ja, for fanden, man er velkommen til at tage det hele med. Undtagen hunden, man skal blive derhjemme. Man skal blive hjemme, men man faktisk, altså, ja, som du siger, man må tage alt med til egen brug, ikke? Ja, altså både hvad man har, hvis man har legetøj, man elsker at bruge, så tag det for pokker med, pas på det, men tag det med og beskyttelse, hvis man bruger særlige kondomer med smag, knubber eller en ekstra størrelse, så tag det der med. Altså hvis det er noget som håndklæder for eksempel, det har vi i klubben, ja. Det udleverer vi herfra, ikke? Ja, og det er så også, det er jo et hygiejnespørgsmål. Ja. Ja. Det kommer vi også en lille smule ind på lidt senere, men ja, det er sådan noget, som er standard i en klub, at man har noget basisbeskyttelse, og hygiejne, den er ok. Dengang jeg kom her første gang, og jeg fik de her regler beskrevet, der var det også noget af det, der var med til at sikre, at min oplevelse som førstegangsbruger i en svingerklub blev god, fordi jeg vidste, at der var styr på tingene. Ja. Og der går ikke ret lang tid, før man træder ind over dørtærslen, og så til man finder ud af, at det er bare sådan, det er. Ja. Bevares. Man kan godt komme ud for, at der er nogen, der ikke har styr på reglerne, men så kan man vide sig fuldstændig tryg og sikker i, at der bliver taget hånd om det. Ja. Og det er jo også noget af det, som jeg elsker at fortælle til folk, som spørger ind til det her svingermiljø, som har alle de her fordomme. Enig. Om at det er beskidt, og at folk de bare ligger i en stor bunke på gulvet og sådan noget, de passer ikke. Der er rigtig god hygiejne her. Det er der. Men vi kan jo ikke sige god for alle steder, men i hvert fald. Nej, det synes jeg ikke, men der er et grundlag. Det må man sige.